missiler, tanks og våben. Det er alt sammen noget, som bliver produceret helt vildt meget af, når der er krig. Og vi ved jo godt, at forøget produktion øger BNP'en. Så det lyder jo som en meget god forretning. Altså, der kommer mere vækst i samfundet, når vi laver mere, og generelt, så der kommer der flere folk i arbejde. Flere folk, der skal producere det. Så det lyder som en meget god forretning. Og det viser sig faktisk også at være sandt. Hvis man kigger her på de 4 største militærfirmaer og våbenproducenter i perioden efter krigen er startet, er der altså sket en markant stigning. Og hvis man så sammenligner det med S&P 500, så kan man altså se, at militæraktørerne har klaret sig langt bedre. Normalt lægger sig et dårligt lys over de her våbenproducenter og firmaer, men eftersom de fleste af deres våben bliver brugt til beskyttelse af Ukraine og nu også deres eget militær, så ses der lidt anderledes på dem, og de bliver derfor værdiansat meget højere. Der er mange, der godt kan lide at kalde det våbenindustrien, og derved skabe lidt farlige konnotationer. At det er onde mennesker, som sælger våben til sydamerikanske diktatorer eller mærkelige mennesker i arabiske stater. Altså personligt foretrækker jeg lidt at kalde det forsvarsindustrien, fordi det er mest dækkende. Og så er det jo også stater, f.eks. amerikanske stater eller lande, som køber de her våben, og ikke nødvendigvis borgere. Så det giver faktisk ikke flere penge mellem borgerne, og det gavner ikke rigtig samfundsøkonomi overhovedet, at de her industrier de boomer så vildt som de gør. Så det er faktisk ikke noget positivt, også selvom det godt kan virke det, i hvert fald i det lange løb. Men alligevel, så næsten 5.000 km væk i Saudi-Arabiens hovedstad, Riyadh, var mere end 600 våbenproducenter fra hele verden samlet til World Defense Show. Altså hvor det nyeste og mest højteknologiske militære udstyr bliver vist frem. Og der har været fred i årtier, og folk troede jo, at freden ville være evig, eller der i hvert fald ikke ville komme krig i Europa i mange årtier. Men desværre har den forudsigelse vist at være forkert. Så det vi lidt kan konkludere er, at krig, det er ikke en særlig god forretning for os normale mennesker, eller for noget samfund. Men på den anden side, så kan man sige, at prototypen på internettet er blevet opfundet i slutningen af 1960'erne i et projekt sat af det amerikanske forsvarsministerium for at lave et system, hvor man kunne kontakte hinanden under atomangreb. Så der kommer både gode ting og dårlige ting ud af udviklingen af krigsmidler. Men lad os nu håbe på, at det ikke fortsætter så meget længere. Men mennesker kommer nok til at slås for evigt.